Hej og velkommen til. I den her video der skal vi se på Crossplay. Der er lige udkommet en beta udgave af Crossplay, som har været lidt længere undervejs, men nu er den her. Og det der skal ske i dag, det er at vi tømmer vi viser hvordan man automatisk kan tømme MyTaskeren over i siloen, og det kører helt af sig selv. Det er den fordel der er ved at bruge Crossplay. Hvis I ikke kender det, det kan bruges til at gøre mange ting automatisk med. For eksempel det her med at tømme MyTasker, men det kan også med græsslåning og presning af baller og så videre, så videre, så videre. Der er rigtig mange sjove ting, og vi kommer igennem nogle af dem. Men i dag der er det lige en af de nemme, og det er at tømme MyTaskeren. Og man kan så have, hvis man har flere, man kan have flere i gang på en gang. Det vil sige, man kan have man kan høste lige så mange, faktisk lige så mange marker, man har lyst til på en gang. Og det kører helt automatisk. Vi starter med at højreklikke på musen. Og så har vi hernede valgmuligheden. Og vi tager den, der hedder Combi. Empty, Combine and Offload. Og så skal man trykke her på Start Recording. Og så kører vi væk fra marken. Over til min silo. Nu ligger den lige ved siden af, så jeg skal ikke køre ret langt. Og så kører jeg bare hen over her. Og rundt om. Og det vigtigste er, at man selvfølgelig lige kører hen over der, hvor den skal læse det af. At den får en fornemmelse for det. Og så kører man hen til marken her igen. Og hvis man har flere i gang, så er det jo sådan lidt vigtigt, at man lader de her forskellige traktorer køre samme vej. Så man ikke laver sammenstød. Og så er det, man skal hen til med indstilling her og vælge. Hvad hedder det? Vælger jeg manuelt MyTaskeren her. Den kan godt køre automatisk, men det bedste det er nu at vælge den manuelt, fordi hvis man har flere forskellige i gang på en gang, så ved den præcis hvilken den skal have fat i. Og så er det bare at trykke her, Drive Course, og så er den sådan set klar. Så kan I se hernede, der står Waiting Until Fill Level Is Reached. Så er det bare at få MyTaskeren her sat i gang. Så går vi lige tilbage til min traktor og hopper ind i den, fordi du kan også bestemme, hvornår den skal køre. Og det er her ved de her, og der står der så her Start at, altså når den her den er 50% fuld, så skal MyTaskeren køre, eller så vil traktoren køre hen og få den tømt. Og når traileren er 90% fuld, så kører vi hen og læser der i siloen. Der er så en ekstra her, her der hedder Pathfinding. Og det skulle sådan set virke på den måde, at når pipen på MyTaskerne er ude i kornet eller i afgrøderne, at så kører traktoren ikke hen og tømmer, så venter den simpelthen til, at pipen peger ud væk fra, sådan som man ikke har det her crop destruction. Om det virker 100% endnu, det ved jeg ikke. Jeg synes, det har været sådan lidt, så virker det ikke. Så hvis man kører med det her nu, så længe det er en beta i hvert fald, så kunne det godt være, at man skulle slå det der crop destruction fra ind i indstillinger. Og hvis I ikke lige ved, hvad det er, så trykker man bare lige her på escape, og så går man herop i den der, og så har jeg crop destruction on off. Der kan man simpelthen bare slå til alt fra. Vi slår det bare fra, og så kommer vi ud igen. Og så vil jeg godt lige vise, at den kører, så jeg sætter den her ned. 20%. Og så ser vi, hvad der sker. Så går vi lige ind i kigger på MyTaskeren. Den er omkring 5. Nej, det er, kan ikke være ret længe. Jo, så begynder den at køre dernede. Og med den der Pathfinder, så skulle den sådan set holde sig over i på den side, man har høstet. Og med, når pipen den er ude af kornet. Men om det virker 100%, det har jeg ikke fået testet endnu. Men som sagt, man kan slå crop destruction fra, så er det sådan set lige meget med det. Men på den her måde, der kan man så, hvis man nu havde marken ved siden af os, og en ekstra traktor og en ekstra vogn, så kan du høste dem på samme tid. Det vil sige, at nogle af de her lidt kedelige, for nogen måske lidt kedelige transportopgaver, det kører bare automatisk, så kan man bekymre sig om at køre rundt med sin traktor og med en frontlæsser og sådan noget, og hvad hedder det, give ens dyr halm og hvad de nu ellers skal bruge, og så kan man lade det andet her køre helt automatisk. Det er sådan set, hvad man har til. Det
Og op til en selv selvfølgelig. Så nu vil jeg lige prøve at gå tilbage til den her traktor her, og så er den ser 20%. Nu vil jeg prøve at sætte den ned til... Jeg skal lige have majtasken i gang igen. Så vil jeg prøve at sætte den ned, og så må vi så se, om den kører ud i kornet, eller den ikke gør. Det kunne være lidt sjovt at prøve. Det kan I lige se med sig. Og vi kan også sætte den her ned, sådan, så den kører over tømmer over siloen, så I lige kan se, at det ikke skal vente til traileren, den er helt fuld. Det var da et ordentligt stykke, den får bakket. Det er godt, det ikke er mig, der skal gøre det, fordi jeg kan ikke bakke med de her trailer, med det her knækstyring her. Så skal vi godt nok have en anden en. Så, wait thing until fill level is reached. Så er det ved at være tid til, at den er ude. Vi sætter den her ned til 5%, og så ser vi, hvad der sker. Jeg kigger lige. Der er 0. Sådan. Og så ser vi, hvad der står hernede. Om den skriver noget. Jeg tror ikke, den kører ud i kornet. Vi får se. Nu burde den være 5% fuld. Ja, det er den. Den er næsten 10% fuld allerede. Men den kører ikke. Den holder stille. Så det kan godt være, det virker. Det må I selv lige prøve at lege lidt med, om I kan få det til at virke eller ej. Nu vil jeg så lige, da den kører op der, så venter vi lige at se, hvad den gør. Vi kan selvfølgelig lige sætte den her op igen. Det er 50%. Og så, hvad siger jeg? Jeg siger om majtaskeren. Og den er det er 20% måske. Den er med 5.000, der kan være i 5 eller 6.000, der kan være i den der, så det er en 20-25%. Og selvfølgelig, jo større majtasker, jo større vogn skal man nok også have. Men til sådan en lille fin mark her, så er det jo godt nok med det her, så kan man jo... Ja, man kan så selv, og man gør lige de her forskellige ting, man nu skal have gjort. Så kører den igen. Så skifter vi lige tilbage til den her. Og så sætter vi der lige, prøver vi lige at sætte den her ned. 20%. Så skal den selvfølgelig lige... Hvor er jeg lige skal flytte den traktor herover. Den holder nok ikke lige så smart. Hvor fanden blev den her? Der var den. Ja, jeg kan høre den anden, den kører. Det kan jeg også ikke lige om øjeblik. Det var godt, jeg fik gerne den. Nu må jeg ikke være den. Så kan vi se det udefra her. Nu drejer vi lige rundt. Sådan. Så kører den jo hen til. Se, hvor det bare kører det helt automatisk. Mega lækkert. Og så gør vi lige det, at vi siger, at den skal tømme traileren ved. Ja, vi skal nok længere ned. 40%. Så I lige kan se, at den kører hen i siloen med det. Og hvis man nu har en mark, der ligger rigtig langt væk, så er det her jo pænt smart, at det kører sig selv. Men husk nu, at det er en beta-udgave, så der kan ske mange sjove ting. Jeg håber selvfølgelig, at hvad hedder det... Der kommer selvfølgelig en super udgave til sidst, som bare spiller. Men det ændrer jo ikke på, hvordan man indstiller og gør det her.
Ja, og det er heller ikke alle funktioner, så vidt jeg har læst mig frem til, så er det heller ikke alle funktioner. Se, nu tømmer den fint. Ned i siloen. Det er ikke alle funktioner, der virker 100%. Så vi må vente. Men foreløbig der er der i hvert fald en beta-udgave, som fungerer ved nogle ting. Og jeg håber, I kunne lide, hvad I ser her, og kan bruge det sådan noget. Og skriv en kommentar, like og ja, subscribe, hvis I vil se mere. Så pumper det op, eller bummer det op med, lige snart der kommer en ny video. Tak fordi I så med. Kan I have en god dag. Hej hej.